Den berømte flamske rundtur på 269 km er også berygtet for sine 16 mure, de korte stejle stigninger på smalle brostensveje. Og dramaet begynder allerede efter få kilometer. Rolf Sørensen og tre andre CSC World Online-rytter er involveret i massestyrtet, der koster Nicolas Jalabert en kort tur på hospitalet. Senere må også Tristan Hoffmann udgå, men de tilbageværende ryttere gør flot opmærksom på danske holdets eksistens. Den lettiske mester Arvis Pisik sidder i løbets sidste halvdel med helt frem i den førende gruppe, der først bliver kørt ind godt 20 km før mål. Og på løbets afsluttende mure før den frygtede Bosberg-stigning slår vinderen fra 1997 til. Veteranen Rolf Sørensen kører sig i sikker stil op til den nye førergruppe på 8 mand. På løbets sidste kilometer forsøger Rolf Sørensen flere gange at komme afsted, og det koster ham de afgørende kræfter i spurten. Gianluca Bortolami fra Vini Caldirola er først over stregen med Rabobanks Erik Dekker lige efter. Rolf Sørensen bliver nummer 4. Det er mit 16 år som professionel, så for mig er det en stor dag. Det er en revanche fra efteråret, som ikke gik helt som jeg ville have det. Og jeg har hele tiden sagt, at jeg har haft nogle skader, nogle uheld i de sidste 2 forår, som har gjort, at jeg ikke kunne yde det optimale. Men i dag var jeg på plads, og jeg beviser, at jeg kan det endnu. Rolf Sørensen er ikke kendt for at sætte sit lys under en skæppe, og sidste søndags 4. plads i Flandern rundt har ikke nedtonet hans forventninger. Når man står til på de rigtige tidspunkter, som jeg som bekendt er kendt for efterhånden, så er det klart, så giver det selvtilliden et utroligt tryk. Brostenen har gjort Paris-Roubaix til den mest frygtede af alle klassikerne. Rolf Sørensen har aldrig vundet løbet, men han har flere gange været tæt på. Jeg ved, at der er en 4-5 superspecialister på bevægerne, som er svære for mig at følge. Og det var sådan set samme situation, som tegnede sig i Flandern rundt i søndags. Jamen, der snød du dem jo. Men der snød dem, og det er så selvfølgelig min intention at gøre det igen. Og Rolf har også sin egen opskrift på succes i morgen. Hvis man føler sig tvunget eller trængt ud i krogene, måske på nogle af de sværeste at bevæge, jamen så må man komme i forkøbet ved at køre væk på flad vej. Paris-Roubaix i dag blev kørt. To danskere fik tv-tid i dag. Team Coasts Frank Høj markerede sig på den første halvdel, og ikke overraskende var det så Rolf Sørensen, der trådte ind på scenen. Men da løbet går ind i sin afgørende fase, er Sørensen ikke med. Ligesom Philippe Gaumont her styrter Sørensen på de glatte brosten. Helt i front er Domus Wilfried Peters hugget med 80 km igen, og han udbygger hurtigt et forspring til mere end 1 minut. Men på de sidste 15 km bliver Peters hentet. Storfavoritten Museus domehold har dog flere kort at spille ud. Arbejdsmanden Servus Knarven er sendt afsted, og denne gang er der ikke noget at gøre. Knarves kommer alene til velodromen i Roubaix, og bliver en overraskende vinder af den 99. udgave af Paris-Roubaix. Domeholdet besætter de 3 første pladser, mens Rolf Sørensen kommer ind på en flot 10. plads.